Vi skal prøve at se nærmere på, hvornår der er én løsning, nul løsninger eller mange løsninger til et lineært ligningssystem. Og lad os prøve at se på nogle eksempler, så kan det være, at vi kan finde et system i det her bagefter. Så vi kan starte med at se på et ligningssystem, der hedder x plus y er lige med 3, og 2x plus y er lige med 4. Og så for at komme videre med den her, så vil vi prøve at bruge den her fremgangsmåde, der hedder, at vi skriver den op på udvidet matrixform. Og derefter kører vi Gauss-elimination. Og så ser vi på det resultat, der kommer ud. Så lad os lige prøve at se, om vi kan gøre det. Udvidet matrixform for matricen herop, den er, eller for ligningssystemet herop, er koefficient for x, det er et tal, koefficient for y, og så det er den værdi, den bliver lige med, det er 3 her, og så har vi 2, 1 og 4. Og det hele bliver så kastet ind i en matrice på den her måde. Godt. Så har vi opskrevet den udvidede matrixform af ligningssystemet. Så langt så godt. Så skal vi have kørt Gauss-elimination, og det går egentlig ud på, at vi skal tage og lave rækkeoperationer på den her matrice, sådan at vi får skrevet så mange nuller herover som muligt. Og så vil vi egentlig gerne have, at der står et tal på den her plads. Det gør der allerede. Det gør det lidt lettere. Også et tal her, og så ellers nuller. Så lad os prøve at se, hvad vi gør. Nu tager vi række 2 og trækker 2 gange række 1 fra og gemmer det i række 2. Den første række, den er bare bevaret. Det er præcis det samme som før. Så har vi 2 minus 2 gange 1, det giver 0. Så har vi 1 minus 2 gange 1, det giver minus 1. Så har vi 4 minus 2 gange 3, det bliver minus 2. Sådan der. Og vi skriver lidt mere om. Vi vil gerne have det her minus 1 til at blive til et 1-tal, så vi tager række 2 og ganger med minus 1 og gemmer den i række 2. Og derefter så tager vi række 1 og trækker række 2 fra. Så række 1 minus række 2. Og gemmer det i række 1. Så nu gør vi lige den her operation først, så får vi 0, 1 og 2. Og så får vi et tal her på førstepladsen, fordi det er række 1 tallet vi starter med, minus 0. Så har vi et tal heroppe, og så minus 1-tallet her, så der får vi et 0. Og så har vi et 3-tal her, minus det, der står her, så det er et 1-tal. Så nu har vi kørt Gauss-eliminationen lige så langt vi kan. Og vi er faktisk nede på, at der står det, vi kalder en identitetsmatrice på den her plads. Og vi kan nu opskrive ligningerne, der hedder, at x skal være lige med 1, og y skal være lige med 2. Så i det her tilfælde har vi fundet en unik løsning. Der er kun én løsning til det her ligningssystem. Og det vil vi se i nogle tilfælde, og andre tilfælde, så er der ikke kun én løsning. Så kan der være mange løsninger, eller der kan også være, at der slet ikke er nogen løsninger. Og det vil vi prøve at se nærmere på her. Men lige for at opsummere på det, hvis man kan tage ligningssystemet, skrive det på udvidet matriceform, køre Gauss-elimination på den, og så til sidst aflæse, at x skal være det, y skal være det, så har vi fundet en unik løsning. Vi prøver med et nyt ligningssystem. I det her tilfælde siger vi 2x plus 3y er lige 5. Og så ser vi på 4x plus 6y er lige 11. Og vi laver opskriften fra før, skriver op på udvidet matrixform. Så vi har 2, 3 og 5. Vi samler bare tallene til os. 4, 6 og 11. Og nogle gange så plejer vi også lige at have den her lodrette streg. Så kan vi omskrive det her og se, kan vi slippe af med nogle af de her ting. Først kan vi sige, at vi tager række 2 og siger minus 2 gange række 1. Og gemmer den i række 2. Hvad får vi der? Der starter vi med et 4-tal. Minus 2 gange 2, det giver 0.
Så har vi 6 minus 2 gange 3, det giver også 0. Så har vi 11 minus 2 gange 5, det giver 1. Og så række 1, der kan vi sige, at række 1, den deler vi med 2, gemmer i række 1. Og så har vi 1, 3 halve og 5 halve, der står tilbage her. Nå, kan vi gøre noget fornuftigt med det her? Det er nok ved at være begrænset. Men lad os lige prøve at se på det. Lad os først skrive ligningssystemet op, det her svarer til. Den siger, at x plus 2 eller 3 halve gange y skal vi lige med 5 halve. Det var den øverste ligning. Der kan vi godt finde en eller anden kombination af x og y, der løser det her. Den anden ligning, den hedder 0x plus 0 gange y skal være lige 1. Og det her, det giver altså et problem. For uanset hvad vi vælger x og y til at være, så kan vi ikke få det til at give 1. Vi kan simpelthen ikke løse den her ligning. Og når vi ikke kan løse den ligning, der opstår efter Gauss elimination, så vil vi heller ikke kunne løse ligningssystemet inden Gauss elimination. Så der findes ingen løsninger. Så der er ingen løsninger. Og det vil man typisk se, når man har kørt Gauss-elimination, at der ender med at være en række, hvor alle de ubekendte koefficienterne til dem, der er 0, 0, 0, 0, 0, 0, og så er der en værdi, der ikke er 0 her til sidst. Vi kan prøve at gøre næsten det samme, men at bare se på et lidt andet ligningssystem her, hvor jeg skifter 11-tallet herud med et 10-tal, og så lad os prøve at se, hvordan det går der. Så vi har 2x plus 3y lige med 5, og vi har 4x plus 6y er lige med 10. Og så opstiller vi på udvidet matrixform, så 2, 3 og 5, 4, 6 og 10. Og så herfra går vi hernede til, og vi siger, række 2 minus 2 gange række 1 giver mig den i række 2. Og så får vi 0, 0 og 0. Og lad os bare lade den øverste række stå tilbage. Sådan der med 2, 3 og 5. Så har vi nu følgende to ligninger, vi skal have til at gå op. Vi har 2x plus 3y skal vi lige med 5. Det ser ikke helt umuligt ud. Hvis jeg kender en x-værdi, kan jeg altid bestemme y, og hvis jeg kender y-værdien, kan altid bestemme en ekstra, der løser ligningen. Så en anden ligning, der hedder 0x plus 0y, skal være lige med 0. Og den her er i hvert fald altid løst. Og den her op, der er der uendelig mange løsninger. Så i det her tilfælde, der har vi et ligningssystem, hvor der er uendelig mange løsninger. Og det kan vi se på, at vi har en eller flere rækker, der kun består af nuller, efter vi har kørt Gauss-elimination hernede. Vi kan stadigvæk godt løbe ind i et tilfælde, at vi har en enkelt række, hvor der står 0 foran alle koefficienterne, men der så ikke står 0 herude ved den konstante værdi i den sidste kolonne. I det tilfælde vil vi ikke kunne løse ligningssystemet. Men har vi en række her kun med nuller, eller hvor der i hvert fald står noget ved en af værdierne heroppe, så kan vi altid finde en løsning. Jeg håber, det gav et lille overblik over, hvornår man kan finde løsninger til ligningssystemer, og hvornår man ikke kan finde løsninger til dem.